Manden han gik lidt i sine egne tanker og kiggede ned på sin mobiltelefon. Han har stået og ventet på perronen i højst 5 minutter, da metroen kom. Han trådte ind i metroen, fandt en plads og satte sig ned. Han kiggede stadig på sin mobiltelefon. Ja, han var inde og læse nyheder, og man kunne se, at der var krig ude i verden. Krig, indvandring, opskrifter på kartoffelretter, efterforskning af terror. Ja, rigtig mange af artiklerne handlede om konflikt. Men så i gang imellem, så fandt man nogen, som sådan lugter hundeejer og en filmanmeldelse. Klik. Manden kiggede på filmanmeldelsen og begyndte at læse. Det viser, at filmanmeldelsen var mere filosofisk end egentlig brugbar. Han blev lidt klogere på sig selv af at læse artiklen, blev lidt klogere på filmkunstens historie, men egentlig ikke klogere på, om det var en film, han havde lyst til at se. Pludselig stoppede metroen. Han kiggede sig omkring. Havde han været alene hele tiden? Han var ikke helt sikker på det. Han kunne i hvert fald ikke se nogen andre nu, og det var en lille smule mærkeligt, for det plejede at være myldretid. En stemme i højtaleren bad ham at vente på videre instrukser. Og ja, det var nok bare standardprocedure, når toget stopper. Man har aldrig oplevet, at metroen havde standset før, når den ikke var nået til en perron. Han sad så og ventede. Han endte med at sidde der, mutters alene, i timevis. Heldigvis så havde han en internetforbindelse, så han kunne læse flere mærkelige nyheder. Ja, ventetiden var lang, men det var okay. Som han sad der og kiggede frem og tilbage, begyndte han at se nogle videoer på YouTube, og han var lige gået i gang med at se en spændende video om kattens adfærd, da dørene til metrotoget pludselig åbnede. Der havde ikke været nogen stemme, der sagde, at de ville åbne. Der havde ikke været nogen instrukser over højtaleren. De var bare åbnet. Han lyttede spændt. Ville der komme nogen instrukser? Men det gjorde der ikke. Efter lidt grundige overvejelser besluttede han sig at gå ud af vognen. Der var heldigvis en gågang, han kunne følge. Ja, han kunne se, at der var forskellige skilte. Et af dem sagde 500 meter hen til nærmeste perron. Kun 500 meter, det burde ikke være så slemt, sagde manden til sig selv. Og han begyndte at gå. Han lagde hånden på siden af tunnelen, mærkede den rå overflade og gik og tænkte. Hvorfor var den stoppet? Hvorfor var metroen stoppet? Og var det rigtigt, at han var gået ud? Ja, men hvis perronen var så tæt på, var det nok ikke et problem. Nu kom han til et skilt, hvor der stod, der kun var 400 meter derhen. Ja, han kom nærmere. Kun 300 meter. Men så holdt der op med at komme nye skilte. Hvorfor gjorde der ikke det? Han undrede sig lidt over det. Han var overbevist om, at han burde være gået hen til der, hvor der nu stod 200. Men han fortsatte alligevel, for han vidste jo, perronen var den vej. Men han gik, og han gik, og han gik, og han fandt ikke nogen perron. Han var overbevist om, at han havde gået mere end 500 meter nu. Men det kan være nærmest umuligt at sige nede i metroens ensformige tunneler. Han synes, det var en meget frustrerende oplevelse. Sådan at være fanget i tunnelerne. Men alligevel så var det nu også rimelig fredeligt. Der var ikke en lyd at høre. Der var dunkelt og mørkt, men det var alligevel ret fredeligt. Der var ikke en lyd at høre. Og mandens sind begyndte at vandre. Han tænkte på, hvordan dagen var gået, hvad han skulle have til aftensmad, og hvordan han bedst kunne fortælle om sin sære oplevelse til alle sine venner og til sin familie. Ja, mens han gik og tænkte for sig selv, så kunne der pludselig høres en lyd. Lyden var på nuværende tidspunkt langt væk, men den kom langsomt nærmere. Hvad var det for en lyd? Det var ikke lyden af en metro, der kørte dernede. Der ville være en rumlen, og det ville være lidt voldsommere, nej. Og det her, det lød nærmest som... Det lød en lille smule som folk, der kom tættere på. Han synes, at kunne høre nogen sige, nej, niks.
Det er ikke godt. Han stod på gangstien og kiggede. Lyden var kommet tættere på. Men han kunne ikke se nogen. Var det mon dem, der var kommet for at hjælpe ham ud? Personalet eller redningsfolkene, eller hvad man nu kalder det. Han stod og tænkte over det, da stemmen pludselig sagde, uha, det er slet ikke godt. Lyden var lige ved siden af ham, nede på skinnerne, og ganske rigtigt, så var der nogen, der løb ved dem. En lille figur med en lang hue og et hvidt skæg. Målløs stod manden og fulgte skikkelsen med øjnene, indtil han kom i tanke om at sige noget. Hov, hov, vent, hvem er du? Skikkelsen stansede ikke, men råbte blot, god jul, inden den var ude af syne. God jul? Midt om sommeren? Han undrede sig, hvorefter han begyndte at løbe i samme retning som den lille skabning, på trods af, at det var vejen tilbage til metrovognen, han lige var kommet fra. Selvom han løb, gik der ikke lang tid, før skikkelsen ikke længere kunne høres. Han synes, det var lidt underligt, at han ikke kunne hale ind på sådan en lille person. Han løb lidt videre, og han troede, han snart ville være nået tilbage til metroen. Men det kom ikke. Derimod, så fandt han snart en perron. En perron? Det var mærkeligt. Han var jo ikke gået forbi perronen før. Havde han bare overset den? Nej, det synes han ikke kunne være muligt. Han havde jo gået der og været opmærksom på, at han skulle ud herfra. Var han gået i den forkerte retning alligevel? Han åbnede døren i siden af perronen og gik ind. Der var helt stille. Ingen pendler, intet personale, ingen folk overhovedet. Nu begyndte det altså at blive alt for mærkeligt, fordi som sagt, så var det her midt i myldretiden. Han kunne slet ikke forstå, hvor folk var. Det var mærkeligt, det var mystisk, det var lige frem, yderst usædvanligt. Fuldstændig par for over, hvad han havde oplevet, gik han op ad trapperne, op mod overfladen. Ville hele byen også være tom? Men så han en person. Puha, han gik hen til personen for at ville snakke med hende. Men hun skyndte sig bare videre, lige rundt om hjørnet, og så var hun væk. Hun så ud, som om hun havde travlt. Snart kom der flere og flere folk. Ingen af dem delte mandens forvirring. Okay, han gik videre. Han undrede sig over, hvorfor de ikke undrede sig. Og så gik han op ad trappen og nåede helt op til overfladen. Alting så ud til at være ved det normale. Folk gik for travlt afsted. Nogle stod og delte folder ud. Og det så i det hele taget ikke ud til, metroen overhovedet havde været stoppet. Der var ikke nogen, der kommenterede det i hvert fald. Men mumlede manden for sig selv. Suk. Han holdt sig til hovedet. Han gik hen mod kiosken. Normalt holdt han sig fra at blive fristet til diverse slåsejs, men den dag syntes han godt, han kunne tillade sig at købe en. Slut.